iterluarnaa tas ullaaqmanna laaverlunga аллартилаассаага арфинингулерпоқ арфинермут радио 4 пеқатаасуссаагама таамаама уна иммиуссатут киусиннерусукку isииннаарниссаани перфиссинниарлуси иматуалингерсимауга нипааннаасуссаавоқ таамаама уанга исигилаагиннассуассига нериппуайорингиккисси мобилеруаниппоқ микрофонеруаниппоқ нериппунгаам нипааюссангитсоқ уллаақманна исигиннаартоқассаалуарпат малиннаакутторниариси аама пеққутеқарсинаагуси кисан акисиннаангиласси тасса аперсуисуссат малиннааффиуссааккит кисан қаллунаатут аперсорнеқарнера ингерлассаа Danmarkими радио 4-ами соорунами нунарпут 1916 милли ниуэрутигиникууллунга америккамиунут аюаллаққасориуам массаккут ниуэрутитут исигинеқалериасаармат нунарпут таамаамат пигааутерпу қинерсисартууллуни нунатсинни аама малиннаасарнис политиккиккут кисанаама суулум қаллунаат qaammarsarnissaat pingaartutu isiakku soo ipaartaaqarneraatigut namminilivittaaaqarneraatigut kisanni ilissi unga isi qiviallataarmarpassi apeqqutisi arlani apuussaqarusukkussi taanna алланниариsu kisanna lungina ullaajusoq ullaaraanguuq maannamut halan tiimma kitanikуунга аперсорнеқарнера ассигитингерланникууппут уллумиккуллу Trumpi qulaarnaanngitsumik apeqqutigissavat qulautiingiippa takussaarput malinnaallorniarisi passwordtia una ikkutilaarlu taava højtaleramik maissaanga sådan hello una mikrofoninguaq atorami mobiilinnut una mikrofonegineq ilissinut taani paaqanerissanersoq takussaarput naamik attoeqarpasingila imma internettia pilaarlu mobiilinni imatupillu taa SMS-ia aana isertaataayuna kanal A misileqqipparput avsanginnersoq misilissaarput reconnecting da-da-da-dang. Nami da-da. Damatut. Ja, så langt så godt. Reconnecting. Godmorgen. Der er til Malinasum, der går så også sådan noget. Bingasut. Jeg må slet tage sig op. I tager slående. Аллагатитериорпуга уунгаана пеқатааниарсаригалуартунга радиомут радио 4 таамааммат сугалуарнерпуна иккуккумангиннер нааллиуннақ канал 1 Thailand. Hej.
Nej, ayudu issoqqu. Connecting, reconnecting. Meronim. Yumangib. Connecting, reconnecting. Det er Pelle. Hej Pelle, det er Ida fra Radio 4. Hej Ida, kan du høre mig? Ja, det kan jeg. Det er godt, der er hul igennem her. Ja, men den vil slet ikke logge på Report IT af en eller anden grund. Nej, vil du være, den driller nogle gange. Så vi tager dig bare herfra, Pelle. Yes, hvordan er lyden? Den er fin. Det er godt. Det er godt. Nyhederne, de slutter lige om lidt. Det er bare i orden. I siger bare til, når I er klar. Yes, det er godt. Super. June lander i Grønland i dag omkring kl. 14. Det fortæller departementschefen for udenrigsanliggender til Reuters. Vi har mere om turen i nyhederne her i løbet af dagen. Og så skal vi selvfølgelig også have en vejrudsigt på den her blæsende dag. I dag får vi stedvis kun lidt sol og spredte byer, som i Jylland kan være med sludhavl eller torden. Temperaturer mellem 2 og 6 graders varme og frisk vind til kuling. Ved kysterne stedvis hård kuling med kraftige vindstød. Og langs den jyske vestkyst og i Nordjylland stedvis stormende kuling med vindstød af stærk storm, lokalt orkanstyrke. Det var nyhederne med Tine Ribergaard Rasmussen. ما صدق يوصل على القمر. Hvor vi hermed træder ind i den sidste time af 4 i dag på morgen på Radio 4, hvor det flere gange i dag har handlet om Donald Trump Jr., der er på vej til et besøg i Grønland, og det skal det også nu. Jeg har flere gange i dag talt om, hvordan det ser ud med dansk perspektiv, altså tale om her med kilder herhjemme fra Danmark om, at, hvad betyder det her egentlig, og hvad er det egentlig for noget? Fordi det er jo lidt mystisk. På den ene hånd, så er der Trumps egen lejr, der siger, at det er en privat tur, og der er ikke noget officielt i det. Der er også en topembedsmand fra Grønland, en departementschef, som udtaler til Jyllandsposten, at Donald Trump Jr. ikke skal mødes med nogle repræsentanter fra regeringen. Og på den anden side, så er der så rigtig mange mennesker indtil videre allerede, der har udtalt, at man kan ikke undgå at læse det ind i den situation, der er, at Donald Trump bliver ved med at skrive flere og flere ting om, hvordan han godt kunne tænke sig amerikansk ejerskab over Grønland. Nu skal vi smut til Grønland og høre, hvordan man ser på det der. Vi skal med dig, Pelle Broberg, medlem af Grønlands parlament og formand for Selvstændighedspartiet NALRAQ. Godmorgen. Ja, godmorgen, og samtidig også det største oppositionsparti, så det er jo glædeligt, hvis vi kan se frem til en forandring ved næste kommende valg. Og tillykke med den status. Donald Trump skriver, at når og hvis Grønland bliver en del af USA, så vil det grønlandske folk få stor gavn af det. Men som du forstår det, så mener Trump ikke, at Grønland skal være en del af USA som sådan. Hvordan er det, du kommer frem til det? Jeg skal ikke tolke på vegne af andre selvfølgelig, men det som jeg har prøvet at forklare, det er den måde vi i tale sætter det på fra Grønlands side, det er jo at vi anerkender, at vi er en del af det nordamerikanske kontinent. Hvis man så føler, at USA er det eneste nordamerikanske land, og hvis man så føler, at vi vil være en del af dem, det skal jeg så ikke kunne, gøre mig til herre over, hvordan man tolker det. Men jeg ved, at den politiske virkelighed, vi lever i heroppe, der er der en fuld erkendelse af, at vi er ikke en del af EU, vi har meldt os ud af EU, vi skal ikke være en del af det danske kongerige,
og derfor så skal vi have en større tilknytning til det nordamerikanske kontinent. Så på det punkt, der flugter det meget godt i, at vi gerne vil være en del af det nordamerikanske kontinent, også politisk. Det betyder ikke, at vi skal være ejet af andre. Nej, men hvordan kan du forstå Donald Trump anderledes, når han siger det præcis med, at ejerskab er en absolut nødvendighed, for eksempel? Jamen, jeg starter selvfølgelig altid med at læse, hvad det er, han skriver. Og han skriver ikke, at amerikansk ejerskab og kontrol af Grønland er noget, han snakker om. Det er ejerskab og kontrol af Grønland er absolut vitalt for forsvaret af USA. Og der er vi fuldstændig enige. Det er det, vi har underskrevet en aftale med USA om i 2020. Det er altså ved at være 5 år siden. Så det er bare en videreførelse af noget, som vi underskrev med hans tidligere administration. Det er der ikke noget udøvelse i. Nej, men når han så, i forhold til, nu siger du så meget bestik af det præcise, han skriver jo for eksempel, Grønland er et utroligt sted, og befolkningen vil få stor gavn af hvis og når det bliver en del af vores nation. Hvordan kan man læse det anderledes, end at Grønland skal være en del af USA, når han skriver, at hvis og når det bliver en del af vores nation? Hvis? Det er jo så hvis. Det er jo ikke op til ham. Det ved han jo. Det er derfor, han skriver hvis. Hvis han så skriver når, jamen det er jo et håb. Jeg skal ikke begrænse andre for at udtrykke sig på nogen som helst måde. Men jeg forstår godt bekymringen fra dansk side, fordi vi har været et handelsobjekt fra dansk side siden 1916, hvor man solgte de vestindiske øer til USA, mod netop at få blandt andet nogle penge, og få lovet højhedsretten over Grønland. Så lad os sige det på den her måde. Den danske bekymring for, hvad man selv har iscenesat, det forstår jeg fuldt ud, men alt det andet, det skal vi nok tage os af. Men er der er ikke nogen grønlandsk bekymring hos dig i, når du, som I jo gør, altså i flere tilfælde problematiserer den måde, tingene er foregået på, over at der for eksempel er en amerikansk præsident, der skriver, hvis og når Grønland bliver en del af vores nation? Prøv at høre. Vi kan kigge tilbage på historien for at lære af den, og det er det, vi gør. Fra 1941, 9. april, jeg ved ikke om den dato siger de fleste danskere noget, men det gør det for nogen, frem mod 5. maj 1945, der havde vi et fint samarbejde med amerikanerne. Der var hverken folkemord, der var ikke tvangsflytninger, der var ikke mange af de ting, som der siden annekteringen af Danmark i 53 er sket. Så jeg tror, det er fordi, man skal måske kigge lidt på ordsproget, tyv tror, hvad man stjæler. At man ligesom har den der opfattelse af, fordi danskerne har gjort det ved grønlænderne, så vil amerikanerne også. Men vi er inde i det, skal vi kalde det, nyere århundrede, årtusinde, så ligesom at være medlem af FN og blive udsat for ting og sager, det er ikke den vej, den normalt foregår. Og du kan jo se på de lande, der har været kolonier, som har fået blandt andet det, man kalder en Free Association-aftale, de bliver ikke behandlet på den måde, som danskerne går og truer Grønland med, at der vil ske, hvis vi ikke længere er ejet af Danmark. Så du er ikke afvist over for, at Grønland skal takke ja til at blive en del af USA, hvis Donald Trump kommer med sådan et tilbud? Nej, altså igen, jeg vil igen vente om at sige det på den her måde. Det er kun fordi danskerne ejer Grønland, at de tror, at hvis ikke de ejer det, så skal andre eje det. Vi skal overtage højhedsretten over eget land. Vores flag skal have et hjem. Og vi skal ikke længere være til salg for bloktilskuddet, for at man skal stille nogen tilfreds. I forhold til, at det er danskere, der skulle mene, at andre skal eje det, fordi at Danmark nu har gjort det, så taler vi jo her om, at det er jo faktisk er Donald Trump, der siger, hvad han siger. Der er det, jeg spørger, om I vil sige ja til det tilbud. Hvis Donald Trump kommer med et tilbud om at eje, altså at lade Grønland blive en del af USA, vil I så sige ja? Jeg skal prøve at gentage det på en anden måde, uden at give dig et politikersvar, som er et ikke-svar. Ja. Vores meget klare forklaring på det er, at man går i selvsving over at miste Grønland, men andre må ikke lege med ens legetøj set fra dansk side. Så når vi forklarer, at vi vil være selvstændige, når vi så forklarer, at vi vil være selvstændige, når vi ikke skal være ejet af nogen, så er det jo ligegyldigt med hvilket tilbud der kommer. Det tager vi selv til den tid. Hvis befolkningen skulle være interesseret i det, så kigger vi på det. Men jeg har ingen fantasi til at forestille mig, at vi skal være ejet af andre. Heller ikke Danmark, når vi skal i gang med vores selvstændighed. Til gengæld, så har vi sagt meget, meget tydeligt, vi skal ende under en forsvarsaftale med USA. Ligesom Danmark lige har lavet en bilateral forsvarsaftale med USA, så skal vi have gjort det samme.
Og det er jo sådan set ikke det, vi begrænser os til. Vi vil jo gerne have ophævet den her monopollignende tilstand, vi har mellem Grønland og Danmark. Og derfor vil vi også gerne handle med USA. Så vi har nogle ting, vi leder efter fra grønlandsk side, men det betyder ikke, at vi er til salg. Så bare for at oversætte det, det vil sige, at I siger nej til det tilbud, hvis det skulle komme fra Donald Trump? Ja, jeg kan ikke tale på vegne af den grønlandske befolkning. Vi har en landsstyreformand lige nu. Ja, hvis på det tidspunkt tilbuddet bliver afgivet, at du har magt, som du har agt, hvad vil du så svare på det spørgsmål? Altså, man kan ikke begynde at ville sælge sig selv til den næste herre, efter at prøve at være kommet fri fra kløerne af den tidligere koloni her. Så det er ikke den vej, jeg arbejder. Jeg er ikke interesseret i, at vi skal være den 51. eller 52. hvis man skulle tro nogle af de pålydende, der går med, hvad han kunne finde på. Men for vores vedkommende, jeg vil sige på den her måde, han har fulgt spillebogen fra vi har lavet vores oplæg i 2018 frem til nu, hvor vi netop har argumenteret fra vores side med en klar plan for, hvordan vi kan lave free association. Og jeg har argumenteret for, at vi skulle gøre det med Danmark, med en forsvarsaftale med USA, ja, men med free association med Danmark. Men danskerne og de andre partier ikke ville det. Jamen, så har jeg jo sagt, så er der den næste mulighed, det er jo med USA. Det betyder ikke, at de ejer os. Det betyder ikke, at de kontrollerer os. Men det er det tilbud, jeg taler om nu. Der siger du, det er ikke det, I vil kæmpe for. Hvis I bliver forelagt muligheden, tilbud fra Donald Trump, så er jeg ude efter et klart svar på dig som formand for et grønlandsk parti, det største oppositionsparti, jublede du jo selv i begyndelsen, og et selvstændighedsparti. Vil du så takke nej til det tilbud, hvis Donald Trump skulle komme med det? For det første vil jeg aldrig nogensinde forhandle gennem medierne om et salg af Grønland. For det andet vil jeg aldrig forhandle om et salg af Grønland i det hele taget. Hvordan kan man kalde sig selv for et selvstændighedsparti, hvis man ikke åbent kan sige, at hvis der er nogen, der tilbyder at indrulle os under deres flag, at så vil vi sige nej? Men prøv at høre. Fordi jeg fortæller dig, at vi ikke vil overgå til andre skal eje os, at vi vil være selvstændige. Så svarer jeg også nej til mit spørgsmål. Nej, fordi du kan ikke afkræve mig et svar på noget, der er så retorisk, som går videre end, vi siger, at vi vil være selvstændige. Og så siger du, jamen hvad så med næste punkt efter det? Nej, vi kæmper for selvstændighed. Længere er den sådan set ikke. Når vi så er blevet selvstændige, hvis landet så vil noget andet lige pludselig, hvis man vil tilbage til det danske kongerige, hvis man vil ind i EU, hvis man vil nogle helt andre ting, den tager vi til den tid. Men vores begrænsninger går ikke på at sige, vi har en kamp for selvstændighed, og derfor er vi til salg til den næste. Nej, vi er ikke til salg. Det er det, jeg har prøvet at sige hele tiden. Men problemet er, at man vil gerne foregribe begivenhedernes gang fra den side. Og jeg forstår også godt, hvorfor. Og det er det der med, at vi er en handelsobjekt. Så hvis vi kan gå lidt væk fra den tankegang og sige, jamen, amerikanerne kommer ikke til at købe os. Det bliver ikke med vores accept, at vi bliver solgt til USA. Det kommer ikke til at ske. Men vi kommer til at blive selvstændige. Vi kommer til at rykke ud af det danske kongerige i næste valgperiode. Vi ville det i den her valgperiode. Det blev vi smidt ud for. Nu vil andre lige pludselig i næste valgperiode, så må vi se, om de bliver ved med deres retorik, eller om de trækker i land igen. Fordi vi kan forstå på deres folketingsmedlem, at de har en helt anden agenda dernede, og der skal det være rigsfællesskabet først. Så nu må vi se, om det er valgfest. Du siger jo her, at I ikke er til salg. Hvorfor er det så svært for dig at svare klart nej til spørgsmålet om, at hvis Donald Trump tilbyder den aftale, han har selv kaldt det for en real estate deal i hans optik, og skriver nu, at hvis og når det bliver en del af vores nation, så hvad skal man sige, hypotetisk er det jo heller ikke. Der findes jo præcise citater fra den kommende præsident på præcis det her. Og hvis det tilbud skulle komme, hvorfor er det så svært for dig at sige, at det vil du takke nej til? Det er ikke svært for mig at takke nej til det. Det er heller ikke svært for mig at svare klart nej til det. Men jeg prøver at fortælle dig, det har ikke noget med den danske presse at gøre. Det har ikke noget med den danske befolkning at gøre, hvis det skulle komme dertil. Men jeg siger også samtidig, vi er ikke til salg. Vi skal ikke være en del af USA. Vi skal være en del af det nordamerikanske kontinent. Det er det, vi kæmper for. Så du bliver ved med at vil afkræve mig noget, som om jeg ikke vil sige nej, som om jeg rent faktisk er til salg. Det er den nuværende koalition, der er til salg til den danske regering for bloktilskuddet, og det er dem, der holder os i det danske rigsfællesskab. Vi kører ikke på den måde der. Vi siger, at vi vil væk fra det danske kongerige. Vi vil være en stat i USA, i FN, anerkendt i FN. Og hvis vi er anerkendt som en stat i FN, så kommer vi jo ikke til at blive indrullet i et andet land. Det ene udelukker det andet. Så du er nødt til at lytte til argumentationen og forstå, at vi skal være medlem af FN som en stat. Ligesom Palau er det. Tak for at være med til at forsøge at gøre dig forståelig over for mig. Jamen selvfølgelig. Vores lyttere
Pelle Broberg, medlem af Grønlands Parlament og formand for Selvstændighedspartiet Nalavaaq. Kan du have en god dag? Tak i lige måde. Hey, hvis du møder, vi hørte Christian Mouritzen, der er international analytiker i dag, som siger, at selvom at der ikke... Det stemmer, du er besøget jeg så raput. Qanorlunni oqarfialuaran naalaagaaffiorusuppuun effennimi. Naalaagaaffiqatingi fiuniangilaut naalaagaaffiuniarpuu effimmin. Pisiassaavisiimi. Effennimi naalaagaaffi sorliit niuerutaagami. Taama soo naamerniangilatit. Taama apersuisarnerat sammiuaannartigaa paativeringittartigaa. Oqaluulluit oqaluunnagillu ilaatsigut assiginnarpa. Sortnaalakkersuisooqatingi immaa sort oqaluulluit. Kisinni tastanna pissaanalaartoriugu. Ammaana tullia. Radio 4 mi amma apersuiniartut. Arfinimarlunit. Arfinipiastugaanut allagaatitius. Mallakku arfun qaangilaarpa. Tulliilu amma maattorp. Imma raatiortina min tusarnarnajurat. Kisintas nassuyaaniarsarialuarluni effennimi malittarisassat allaavialuit namminiluinnissanu leqqasuliutiginikuga qineqqusaarutiginikuuq tuusuunat nimiilli. Qanorlunnit nassuyaarluartigaluaraanni namminiluinnissa akerlilersornertarpu. Ayya, taamatila inissinneqartarluni. Hiatas nammin tusaavarsimassak raatiukku Danmarkimi qanor paasinnissinaaneret killeqartiginersuq makkulingeqqartuyaat. Imminnuqiviarsinnaangillat soonama ajungitsuinartu immin isigalutik kisianni ujarlernerat soonnaamersinnaangittutit paasitererlu uununa tamaa killeqartinniaripput pigineqarna allani naluwa nassujaarneqarsinnaanerluni namminiilivikkusungittunut taa namminiilivititserusungittunut sunaana pingaartigisoq uannut namminiilivinnissa namminnunarilerlu erfalasorput angerlarsimaffeqalertinnissa soona pingaarto ila paasiuminaassaa qallunaajorusuttunut imaan qallunaajutitserusuttunut. Imatanukkuuffung hvad er det for en journalist avisen Rødovre Klaphat. Nami imadu eqqarsaatigissaorsi sunguyusimangikkaanni nunasiaataanerup kiguneri suusinnaanersut eqqarsaatigissalluit soor imminortarneri taama ammerlatigisarnersu nunatsinni soor tassuun killifferarsimanersuut inuusuttortagut inersimasut utoqqartagut taanna periarfissa atortarneraat ilaatigut innarligaasimanerput ukiorpassuarni kinaassuserut tinnerarnerput ukiorpassuarni ullumikkumin naalakkersuisooqatigit ingerlakkusutaat taanna imaannaangittoriummik inissisimaaami taamamma neriuppua qinersинissam tulliani аллангуерусуссасу qinеrsisartut uapiarersmuunga naminiutittinissamut atnimiltaanner ersaissum taanikuvaa oqartarput suleqatissaangittuut aap siumukkut iyaakut suleqatingerusungilaatigut taamaamallu oqartarput suleqatissaangittugut uali aornartorsuutiingila arlaa suleqatiginissaat kisan uan naalakkersuissuittaasungortitinaviingila siumu iyaamillu oqaannarlunga pisarnermisu ingerlaannarta ualu tatiginninnera ima killeqartingaarta akkununga partiinut takuteriramikku qanorpimorussinngitsiginerluik taulu qanor aki pisiassaatiginerlutik taamaama politikkikkut unneqqarittariaqarner ua nalungilaa akisooriusartoq kisanni tesqinersisarta aliingassarigasaat oqarluartaallaqqissut imalunni timitalersuerusuttut pisinnaasut nukissallit sorliit inissikkusunnerarput ippassar TV2mi qupanuk apersornerarmat ila nigainnиннерсуат такутиннаверсаараангалуарамикку кисианнилу итингарtuannarlutik намминиливиккусориармат ила уа киккуннуллуннит сассарусуккалуараанни атаққивара кисатакусиннаареерпара партиит аллаат намминиливиккусуннерарлу аллам пилерсиитсеққиккусуттоқартоқ
naleqqamiikkusunginnamik siumumiikkusunginnamik soona pilersitisaqattaartaqattaartuut pissaaner inummia taatimiiskussullugu uanga parlanneqassuuma ajoqtusaartingila uanga sooq ullumikkusiuttuunga sooq ajoringilara nukissaqarama kisinaamma nalungilara qinersinissa qalliartornerani nukiit annertunorioriussua tornertussaaput taavalu aporfilersornerarneq inatsiartoqarfimmiit naalakkersuusunit imaannaangittoriusarluni suliassatik ilaasa suliarisarpaat ilaasa aamma pisaaringitsumik pisaarissersuutigilaartarpaat kisian tas politik ajoraluartumik taamaammat aqangu qinersisoqassappat nalearsaastninik ilaasorteqalissappa inatsiartuni taava ajornanginnerussua uangaalluni oqarlunilu maanna nalunaarutigitigu paragraf 21 atorlugu namminilivinnissumut aqqut aallartikkipput isumaqatiginniarneril Danmarkimu aallartillu taam paasiuminartigaaq paragraf 21 ataatimitaalialiortaaringilaguut taanna massak aningaasalersунгаат матоққииннассоо қинерсинерми соорунами ууписсаанеқалиссаалерут иерлатеққиннеқарнавиангила paragraf 21 торнеқассаа таамааппо сунниуналлатто алиангиннартуссаахиппуну тассангааннигил исумақатигинниартуссаагут исумақатигинниассагилут намминилиссиннаанерлута исумақатигинниассаагут danske pigisaat nunatsinni qanupiniarpagut inginniarpagut ikuallanniarpagut piginnassavaat uupigilissavagut karalli pigisaat Danmarkimi inuinnaangitsut kisianni naalagaaffiнгортусsallu tamakkua soornami ami ilaqarput danskiuinnarusuttut ua karaallit danskiurusuttut kinaassусаанник арсаарниангилакка naalagaaffinngussuut taaqangu illit danskiorusukkuit tekanna ua ataasinguamillunna porfilersortussaangilaa taanna kisina ajorortum maluiniarpaa taakku danskiorusuttut uagut namminilileqqunata nipangersaasoriunikuusut iyaakkunniippata siumukkunniippata partiniallanippata soqutiingilara kisanni qinersiartu ilissi qinersiartorna ajortut massakkaammattorneqartariarput атаасианнарлусилуннит қинерсиарторниарусси аана туллиана қинерсивисса атаасианнарлус қинерсиартуссаусси инуунissинни туллиана қинерсиарторитси налера қинериарторсиу тимидалиссаваа уллиннеерсиутит оқинисарниссаат инеқарнеқ такуссаарси писортат пигисаат тамавиммик иннуттаасун тунниуссормаарниссаат сулиариссарпут аамалу налааффингорниссарпут пиарнерпаами практискуим сиорасаарути тиинеқартут такутиккумарпуут qano qaangerneqartigisinnaaners qanuyornangitsigisuми киннунгила писсаанермик налеқассаа политиккикку писсаанер аллаппигерусутаат иннуттаасунитиккусуккак уатаанна таамаама қиланаарнерториу таан киллиннисса комментарини аллалаарусупписи малиннааққис қиккусупписи арфинамарлунут ималун qassinu аллартиссаалуарнерпу уна туллиа пеққутигисаа ималуннит qano эққарсарписи тамаа киллитсиккаллалаиннассаарпут ималун оқалориортиккусупписинга свинниун гуморн Danmarkivitkamиу соорунами таамаасерерт радио 4 сисаману аллагаатеққиссоорпут асук сулиагеққингилаанга имаам тусарфингилаариарлу има тамаа килликкаллалаарумаа маасуна аллагаатеққиссут қиттума туллина аллартилерутта илангуаккаама итертуссаагамик итерсартуссаагаккатторна таава уллааккорсиорлул сулиартортуссаагамик уа иматулаан ида аллагаатеққилаарумарпу уа маан киллилаарлу таа исумаилаарлут аллагаатеққилаарумарпу саққилу